fiskebold det der. Og så når de ikke langt, ikke meget de har fået udfordret kampværkerne ved Hobro-målet. Holder sig i spil. Søgaard, som har været overlegen i det her opgør, synes jeg, har ikke sat mange fødder forkert. Tilbage og forsvarer for Hobro. Og alt mere frem for Hillerød kun. Han er sko vidt, så måtte man jo også, der kigger lige her tilbage. Bøje slår den ind. Afvises. Så vil de starte forfra. Skovic slår en ny bold frem i voksen. Så skal den afsluttes, det bliver der ikke. Så i stedet modsat Dietzen til holdtempoet. Dietzen, han kommer alene igennem. Han holder sig på benene, og han er fuldstændig alene med Alakia. Det er Dietzen! Dietzen! Sikke en soloaktion af Lucius Dan Dietzen, og selvfølgelig skulle han også på tavlen. Scorer igen imod Hillerød. Tre gange på tre kampe. Må sige sig, hvad en yndlingsmodstander, og den her, det er altså den flotteste, han har lavet. Fuldstændig vanvittig aktion, hvor han han nærmest også skulle have frispark, men han er ligeglad. Han fortsætter ufortrødet, og så kan han alene dribble ned imod Jonas Dakir og udplacere ham til 2-0. Og var det afgørelsen på kampen, når han kunne tyde på det. Lucius Dan Dietzen, der har været over hele sæsonen måske den bedste spiller for det her hold, har i hvert fald blevet kåret sommerspiller i kalenderåret 2022 på de her kanter. Og her, der giver han altså en god grund for den kåring, at Levanten også bliver pillet ud til fordel for Ronny Schwarz. Slutter dagen. Fornem dag. Det er meget symptomatisk for Hillerøds eftermiddag. Her i Hobro, de har haft masser af tilbud, men ikke nogen kvalitet. Og så kort tid efter, så slår de altså til modsat Hobro, som ligesom i første halvleg oven på en lang periode, hvor det var Hillerød, der sad på det, så får de et frispark og udnytter det, og det samme her på en kontra. Med god og tiltrængt luft nu ned til Fremad Amager på 11. pladsen. Ikke fordi de på nogen måde er sikre på at overleve, men det giver så mange andre perspektiver nu. Det her nedrykningsræs, hvor det jo er stort set alle hold på nær Hillerød, der ligner en kandidat i det. De skal selvfølgelig ikke afskrives helt endnu Hillerød, hvis de begynder at komme ind i en stime med for mange pointtab og nederlag. Lige nu på vej mod det første nederlag. Det her slutspil, tre sejre i træk, og med tre clean sheets, tabte mod Helsingør den 3. marts, eller så er det den eneste nederlag, de har haft i de seneste 12 kampe, som tidligere nævnt, nu er de på vej mod et sjældent nederlag på den her lange, lange stime siden midten af efteråret, hvor de har spillet til mere end bare at være i top af nedrykningsspillet. Skal de have en reducering? Det skal de! Ikke offside, så det er Vincenten indskiftet Johannes Hovborg, som får prikket reducering i kassen, og så skal vi da helt lærke afskrive nu. Bedst som kampen ligner, den var lukket og slukket. For lidt siden via Lucius Dan Dietzen, så bringer de fornyet håb og spænding ind i opgøret. 4-5 minutter igen, og fortsat spændingen intakt her i Hobro. Det er noget af en historie. Johannes Hovborg har været ude hele året, kommer altså